Okay. Næsten lave sådan en montage med lyde eller andet. Hold da kæft, man. Vi har sagt noget mærkeligt. Hvorhen er du? Når du er der. Har du... Jeg går ovenpå og tjekker. Der er en rangefinder, men Ej, jeg kan lukke mine egne fødder. What? Jeg kan lukke mine egne fødder. Filmer du det? Jeg filmer. Der ligger en M16, men de fylder alt for meget, til jeg gider at tage den. Nailstrip. Nailstrip kan vi altid... En hardhat. En hardhat. Ja, det er sådan... Og sådan har jeg også lige fundet. Hvad? Jeg har også lige fundet en hardhat. Det lyder dumt at sige det. Hardhat. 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 Sådan. Sådan. Ja, sådan. Ej, jeg tror ikke... Hvad har du fundet? Minisains. Minisains. Ej, der er fyldt med sukker ud over det hele. Nailgun, please sig der nogle... En barricade. Sand barricade. Nu har 2 på huset. Okay, jeg har en... Der er en nailgun her. Ej, okay, jeg vil ikke have min crossbow. Jeg har ikke fået... hvor fanden... Der ligger min nailgun. Jeg kunne ikke finde den. Der er en nailstrip heroppe. Ja. Jeg har også godt taget, Katrine. Jeg har indtil videre har jeg 10 nailstrip, altså fulde. Da jeg så min mor, nej. Og den havde jeg i et døgn. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg går helt op. Okay. Så går jeg ikke helt vejen op. Jeg går lige snart du spiller med, så finder vi ikke noget. Hold kæft. Har jeg ikke ret der? Jo. Kun 20 skud, det gider vi ikke. Lort. Jeg kører en zombie. Det er bare mig. Jeg mener faktisk, jeg kører en zombie. Hvor ligger en D-sider? D-sider? Ja, det er sådan en shotgun. Fucking zombie! Nej! Det var tæt på at skade mig. Dø. Sådan nu er den væk. Jeg har bare sådan en AKM, hvis du ikke vidste det. Nå, det er jeg ikke. Der er painkillers og antibiotika, der ligger her. En granat! Ja, der er sådan 2 fandt jeg. Har jeg fundet? What? Granat? Nej, det er derfor jeg sidder og siger det for sjov. Hold lige kæft, Katrine. Det må du selv undre. Nej, du er irriterende. Og jeg har altså næsten ikke mere plads på grund af, at jeg skal holde alt dit lort. Det er nogle mega nice en granat her. Jeg har aldrig prøvet at kaste en. Må jeg prøve at kaste en? Ja. Det er jo ikke sådan en byrde. Vi lukker en helt klump zombie, og så smider jeg den, okay? Ja, okay. Bandage. Det bliver nødt til at have som en episk moment i videoen. Ja. Da jeg så min mor nøgen. Og den er ikke døgn. Er du med for, at vi går ned nu? Ja. Jeg er på vej ned. Bare gå ud, for så kommer jeg. Okay. Du kaster den ikke på mig. Hey, der ligger en, en masse ting her. Gå ud, og så kan du se den hvide bil, ikke? 2 sekunder, jeg skal lige hurtigt drop this, fordi der ligger en crossbow her. Jeg vil bare se, om der er et skud i den. No ammo. Drop that shit. Jeg har aldrig nogensinde fundet en crossbow før egentlig. Det irriterer mig. Hvad kan man droppe? Jeg kan drikke den der. Jeg vil gerne have min nailstrip. Nu har jeg 11 fulde nailstrip. Shit. 11 fulde nailstrip. Nu kommer jeg ned. Okay, jeg skal have noget at spise. Det skal jeg også. Du kan godt tage nogle minisains. Yep. Så bare kan du se den hvide bil, der smadrer mega meget. God, ja. 2 sekunder, jeg skal lige siden af. God, hvorfor? Nej, du kaster den ikke på mig. Nej. Jeg har ikke engang tænkt på det overhovedet. Okay, jeg står op på den. Hvis du er klar til sputtermund, kan du kigge over trappen, kan du se mig? Nej. Fuck. Nej, den store varevogn til dig. Jeg kan overhovedet ikke engang se din pil eller noget. Så bare kig rundt op. Jeg kan ikke se dig. Jo, du kan! Nej, kan jeg? Jeg står lige heroppe! Der! Jeg kan sgu ikke se dig. Gå tilbage på den hvide bil. 2 sekunder, min FPS kører lige virkelig lort. Som altid, Nej, den kører ned på 20, 15, 16 nu. Nu kører den op igen. Jeg kan se... Der står du. Er du klar til at se sputtermund? Ja. Er du klar? Ja. Det er en episk moment med det her, hvor du filmer. Sådan der. Sputtermund! Wow!
That's just how we do it. Woo! Det er faktisk vildt fedt. Man kan ikke... jeg havde man ikke kommet baglæns. Wee! Wee! Jeg kan det sgu da godt. Ja, du hopper først, og så går du baglæns. Nej. Nå, skal vi prøve at kaste den der grenade der? Ja, okay. Kast den. Pas på, jeg kører en zombie. Oh, little weird zombie. Zombie, pas ud, granat på helvede! Fuck! Det dræbte mig næsten! Det dræbte mig næsten! Wow, du er dum. Jeg var helt nede ved benene. Pas på, der kommer en Jeg zombie. sagde, du kaster en granat, og så går du på hen og nakker. Oh god. Jeg har kun nede ved fødderne. Wow, du er dum. Du er en film. Jeg gjorde. That was that moment, she think. Oh my god. Det var Wow, faktisk... du er dum. Du var dumt, det der. Og du har lige sagt... Jeg skal jo plante de der sandbarricades der. Ja, okay. Wow, det er vildt dumt at se. Jeg prøver at kaste granaten nu. Altså, jeg spurgte dig, om jeg skal kaste granaten. Så siger du, ja. Og så kaster jeg den. Og så kommer der en zombie, og så vil jeg jo hen og dræbe den. Ja, og kunne du se min granat? Nej! Det burde du kunne se på filmen, om du kunne se den. Ja, okay. Men du burde ikke kunne se den, eller så er du fucking blind. Jeg så den. Den satte sådan en rød streg efter sig. Jamen, det så jeg ikke. Jeg så det ikke. Virkelig, Katrine. 100%. Jeg kan ikke have flere. Jeg har 12 nailstrip på mig. Fulde nailstrip. Flot, Katrine. Og jeg har ikke mere plads. Altså i min inventory. Nu begynder det at blive mørkt. Der ligger en AA-12 herinde. AA-12, bitch. Some gunpowder, some empty bottles, and what more? Katrine, der kommer med op og ligger sandbarricades. Ja, lige om lidt. Jeg tjekker lige alle tingene, du kender mig jo. Det begynder at blive mørkt. Ja, så tror jeg, jeg vil vente lidt. Så kan du samle ting imens. What does the zombie say? Og du også kan du se, hvordan vi bygger huset. Ja, jeg kommer op nu. Jamen prøv at tænke nu, hvis jeg finder en large backpack, så kan jeg jo tage den til dig. Og det er motherfucking kæft, mand. Jeg hader det her. Hop! Skal jeg hjælpe? Sådan der. Der var en eller anden, der var på vej ind på serveren. Fireband. Og hvordan fanden ville han kunne... Hør du se det? Jeg vil gerne lige spørge om... Hey, der ligger en KT... Se her, så skal du have døren her, og så kan den bare gå i en firkant her. Gå den herud til. Det kan vi sgu da ikke nå at lave på 7 dage. Mere eller mindre 6 dage nu. Det kan vi ikke nå at lave på 6 dage. Jo, Nej, det kan vi ikke. vi har en masse sandbarricades deroppe i militærhovedet. Nå ja. Du skal gøre til et stort supermarked, det er sgu lang tid siden. Ja, der gør også det. Jeg gør også det. Ja, det er lige meget. Det er fuldstændig ligger det. Jeg gør også det. Så skal vi lave det der med hånden. Det er lige meget. Men det er lige meget. Det der håndtegn der, det er lige meget. Ej, jeg skal til at stoppe med at gøre det der med tungen, men det føles så dejligt. Jeg tror det kommer med mig, vi laver sputtermund. Ja, ja. Nu ved jeg, at jeg så sådan nogle videoer på en livestream, og så fandt jeg ud af, at man kan gøre det der. Det er sådan lidt, så må vi jo gøre det på den måde. Jeg kan ikke komme op! Okay, jeg kom lige til at spise min mad. Jeg skal lige, vi tager lige min night vision. Sputtermund. Hvor fanden er du? Kig op for fuck's sake. Når du står hele vejen derop, så går jeg også på derop. Hele vejen derop. Suicide! Mikkel, jeg ved godt, at det er hårdt ikke at kunne leve mere. Men farvel! Jeg kommer til at savne. Farvel! Mikkel! Farvel! Jeg kan ikke klare det, når Mikkel ikke er mere. Det er så sjovt. Okay, hvor meget har jeg? skal lige se meget min machete. Min machete er 42 endnu. Vi laver aktion. Hvad? Vi
gør det nu. Må jeg lige prøve at... Det er sgu da en, der har haft meget menstruation der. Holy shit. Det er slemt, det der. Det er virkelig slemt, det der. Det er derfor indtil du kigger på den. Det er slemt, det der. Det er da virkelig slemt. Hvor lige så gør vi lige sådan her. Altså, det er slemt. Endnu mere blod. Så det kom. Prøv at se, hvordan den ligger. Okay, Ej, så rape. Jeg tror, vi laver en lille kortfilm. okay. Den vej. Og så vender du om, og så kigger du bare på mig, okay? Skal jeg vende mig om? Ja, skal du filme sådan. Og så skal du kigge, mens du filmer, okay? Er du klar? Ja. Så gå langsomt rundt. Vend langsomt rundt. Okay, her. Bare gå i gang nu. Mikkel? Ja. Okay, det er fint. Det er helt okay. De er døde, så... Det er fuldstændig ligegyldigt. Mikkel? Mikkel. My anaconda don't. My anaconda don't. Der er en hat mere. Det er den, jeg smed, Katrine. Nailstrip. Jeg har sikkert ikke plads til det. Jeg har 13 fulde nailstrip. Oh my god, det var $47. Pis, det er kun en medium backpack. Jeg havde vejnet, hvis det var en large. Lad være. Der Undskyld. ligger en M4 semi. Endelig kommer en zombie løbende. Boom, boom. Jeg ørler på dig, Katrine. Ej tak. Det har jeg ikke lyst til. Det er ulækkert. På et tidspunkt, da jeg var lille, der var jeg mega syg. Så brækkede min mor i Den er hovedet. brand new. Den der zombie kan ikke dø! Oh my god. Den... Der er ikke nogen zombie. Nej! What? Jeg er blevet smidt ud! Hvorfor? Det ved jeg ikke. Det gør jeg også. My anaconda don't! Nu crashede mit CSGO. Nej, mit. Jeg ser lige CSGO. Lad være. Mina står bare loading game data. Min den crashede.